Altså, fucking så, velkommen til en video. I dag skal vi simpelthen lave endnu en case-åbning her på kanalen, hvilket er fucking fedt. Og vi har nogle nøgler og nogle forskellige kasser, vi skal åbne. Og jeg kan lige hurtigt vise jer, hvad for noget vi har i vores inventory. Det vi har godt at gøre med, det er en Chroma Case nøgle, en Operation Breakout, en Phoenix kasse, en Vanguard og en e-sport, som er til grønne e-sport kasser. Og så har jeg en anden e-sport, som er til den røde her. Det skal sgu nok blive godt, tror jeg. Så jeg har glædet mig til at åbne den her og Chroma Case'en. Så det er dem, der kommer til sidst. Så har vi en Vanguard og en Phoenix og en Breakout. Så jeg tænker bare, at vi prøver her med nøglerne. Vi kan prøve med den her. Det er den kedeligste. De her grønne nogen her. Og jeg tror faktisk, hvis vi skal være helt ærlig, så lige prøver at vælge her. Så er det den, der er en kniv i. Så vi prøver. Ja, det var sådan set bare lort, jo. Det er sgu ikke noget godt. Videre. Hvor vi har endnu en nøgle, den gider vi sgu ikke af med. Phoenix, det er dem, der har været ude længst tid. Lad os prøve at åbne sådan en. Prøv at se, hvad jeg er så heldig, at der skulle være noget godt i sådan en kasse her. Og det er der højst sandsynligt ikke. Der er altid lort i mine kasser. Jeg ved ikke, jeg har aldrig nogensinde været heldig i mine kasser. Så det bliver måske en lidt kedelig case-åbning, hvis det bare er lort, der kommer hele vejen. Så tænker jeg, at vi skal prøve med de her Breakout. Og grunden til, at jeg havde valgt mellem at vælge, at jeg gerne vil have to Breakout eller købe en ny kasse eller have to Vanguard. Og jeg valgte simpelthen kun at have en af alle sammen. Fordi at jeg gider ikke have de butterfly knive. Jeg gad godt have en, men hvis det skulle være, så ville jeg hellere åbne en kasse, hvor der så var andre forskellige knive i. Så lad os prøve. Der kom lige en sms, det må jeg sgu undskylde. Lad os prøve og se, om der skulle være en butterfly. Der var lige et rødt item, kunne jeg se, der lige strøg forbi. Ej, hvad fanden har du gang i, mand? Giv mig min conspiracy, mand. Bare tage den her. Jeg tror altid, det er dem, som er sådan nogen i midten, der er godt i. Men jeg ved sgu ikke, det kan godt ske, det er mig altså helt fejl her. Men det gør jeg højst synligt, for det er jo lort. Lort. Så skal vi prøve en lidt ældre kasse, som er de her e-sport røde her, som bare lige prøve at kigge, hvad man kan få i dem. Det har vi slet ikke gjort med nogen af de andre. What the fuck, man. Men det gør vi ved de to sidste her. Det jeg godt kunne tænke mig at få, det var selvfølgelig den sjældne genstand. Deathpike Kitty. Boom. Red Lion. Ja, egentlig bare de fire her, dem kunne jeg rigtig godt tænke mig. De er fede nok. Så lad os bare prøve at se, om vi kan åbne noget godt. Så. Ej, hvad fuck har du gang i, mand? Hvad fuck har du gang i, spil? Her har vi det. I den her kasse, der kunne jeg faktisk næsten tænke mig. Jeg gider ikke have System Lock, jeg gider ikke have Catacombs, jeg gider ikke have Deadly Poison. Jeg gider ikke have nogen af dem her. Men ellers så... Nej, jeg gider heller ikke have, for den her er Stat Track. Den her gider jeg faktisk... Jeg gider heller ikke have de her to. Så... Faktisk lidt den her gider jeg, men det er ikke sådan, det er ikke sådan virkelig meget ved den. Men vi har ellers Kartel, Dragon King, Muertas, Manowar, Galil AR, Chatterbox. Den har jeg faktisk ikke set nogen her. Jeg tror der er mange der har den, men jeg har ikke selv set nogen sådan rigtig. Så jeg har ikke prøvet at tage den op for folk. Så har vi selvfølgelig en sjældent genstand, som er en af de nye knive. Så lad os prøve at se, om hvad vi kan få. Om vi kan få noget godt, det kunne være fucking lækkert i hvert fald. Lad os prøve at se, om vi bare får lort eller god. Der var i hvert fald lige en af de der, hvad hedder de, Dragon King. Hvorfor får jeg altid lort? Jeg får aldrig noget godt i mine fucking kasser. Hvad skal der ske? Fuck jer, Valve. Fuck Gaben. Hvad vi skal prøve at lave ombygning kontrakt. Her der skriver vi. Det er pisse svært at skrive med en mus her, men vi prøver sgu alligevel. Hvorfor skriver jeg C? Nej. Go. For XP. Sådan der. Og her der plejer man skal udtegne. Så har jeg set nogle impersonale CSGO sider, de skriver, når der står Legendary Eagle, så skriver de sådan Master her bagved. Det er bare lort, sådan her. Så lad os prøve at se. Og her, bare lige fortælle, her kommer der til at stå et item. Her kommer til. Jeg ved ikke hvorfor der er 12 ting, men man kan kun have de her 10 ting. Så lad os prøve at indsende kontrakten. Og lad os se hvad vi får. Det kunne være vildt fedt, hvis vi fik et eller andet sådan semi-godt. Det kunne være lækkert. For nu har vi offeret nogle af de nye ting, nogle af de gamle ting. Så må ikke at vi fik lort. Det gjorde vi sgu. Men ja, jeg håber I nyt den her case-åbning, selvom det bare blev lort jeg fik. I kan lige hurtigt se her igen, hvad jeg fik. Det har jeg traded væk. Hold kæft, jeg er dum. Men i hvert fald mange tak fordi I gad at komme med. Jeg håber I vil have nydt videoen. Og husk at smide en kommentar med, hvad I måske synes, hvad for nogle kasser jeg skal åbne næste gang.
Og så ses vi bare i en kommende video. Husk at like og kommentere, som jeg sagde lige før. Så ses du. Hej hej.